Ja, hej så er det Lasse fra The Bike Garage, og jeg står her med et smukt eksemplar på en Harley Davidson FLH fra 1973. Og som I kan se, så er den sat ret godt op med ekstra krom og accessories på handlebars, footrest, crash spoiler, og så den står faktisk næsten i mint condition. It's a beautiful bike. Så lad os starte den op, og lad os lytte lidt til den her shovelhead, som er en 41-42 år gammel, og se hvad den kan.